Velkommen til dette afsnit af The 70 Sekunder Soul, mine dage i War-serien. Livets smukkeste og dybeste historier ligger ofte skjult under de støvede lag af vores egne erfaringer. I dag tager forfatteren Rajesh Chandrani Madanlal Jain os med til et sådant galleri fra sin fortid. Dette er et minde, 48 år gammelt, som minder om dagene ved Jabalpur Engineering College. Men i virkeligheden er dette historien om en fars tavse kærlighed, stoltheden over sin søn og det mærkelige øjeblik, hvor afsked og håbet om genforening banker sammen. Lad os lytte til Rajesh Jains rørende minde, mærkværdighed. Mindet er mere end 40 år gammelt. Jeg studerede ved Jabalpur Engineering College. Dengang rejste jeg ofte mellem Jabalpur og War-serien. En god bus fra det statslige transportselskab plejede at komme fra Balakhat til War-serien kl. 5:30 om morgenen. De dage, hvor jeg skulle rejse fra War-serien til Jabalpur, måtte jeg stå tidligt op. Mine bedsteforældre, far og mor, stod alligevel tidligt op hver dag. Når jeg var klar og forlod hjemmet, plejede mine bedsteforældre og mor at komme til døren med tårer i øjnene for at sige farvel, men far fulgte mig hele vejen til busstationen. Som regel gik min far og jeg til fods. Ved at gøre det fik han også sin morgentur. Når vi gik, var rengøringskvinderne i gang med at feje gaderne. War-serien var netop ved at vågne til liv. Da der var usædvanligt stille på det tidspunkt, hørtes fuglenes kvidren, især kragerne, meget tydeligt. Nu er der ikke så mange fugle tilbage længere. Vi nåede frem til busstationen. Der søgte min fars blik efter andre passagerer. Hvis han fandt en bekendt ældre person, plejede han at præsentere mig for dem og sige, dette er min søn. Han studerer engineering i Jabalpur. Han skal dertil nu. Efter en sådan introduktion følte han en tryghed i, at han havde betroet mig til en ældre person, og at jeg ikke ville få nogen problemer under rejsen. Jeg lagde mærke til min fars måde at tale på. Han følte en enorm stolthed, når han brugte ordet engineering. Derefter ventede vi på bussen. Da der ikke var nogen støj, kunne han genkende lyden af bussen på 1 kilometers afstand og bad mig være klar med min bagage. Når bussen stoppede, gik han hurtigt ind og reserverede en ledig plads helt foran til mig. Det ryster mere på de bagerste sæder. Da jeg havde ordnet bagagen og sat mig ned, gik han ud og stillede sig ved vinduet. Han var kommet for at sætte mig på bussen til Jabalpur, men når jeg først sad der, og bussen skulle køre, mærkede jeg, hvordan hans hjerte blev rørt til tårer. Det var et mærkeligt øjeblik. Han var nødt til at sende mig til Jabalpur, men samtidig blev han trist over at sende mig afsted. Bussen kørte. Hans skridt vendte hjemad igen. Jeg havde set ham græde åbent ved meget få lejligheder. Jeg forstår nu, at han græd i stilhed ved enhver sådan lejlighed. Vores liv er fyldt med sådanne mærkværdigheder. I har netop lyttet til Rajesh Jains minde, mærkværdighed. Fars tavse kærlighed, hans venten ved busvinduet og hans stolte udtale af ordet engineering, alt dette minder os om vores forældres uudtalte ofre. Livet er sandelig en smuk visuel kunst af sådanne mærkværdigheder og sødsure øjeblikke. Vi håber, at denne historie har rørt ved et hjørne af dit hjerte. Tak fordi I lyttede til Atreus Ambitions. Hold øje med flere af disse usagte historier. Med venlig hilsen,